چند وقت اینجای؟ من الان تقریبا 2 ساله. Yeah, you can købe en glas til dig. Du sagde sidst, at du har flyttet sammen med en kæreste. Du har for travlt. Jeg ved slet ikke, hvem du er. Altså, du... Er det sådan, at du kunne få hende til at komme herind, sådan at vi kunne udforme et brev om, at I er samlever? Er det ikke dig, der altid er her? Vi skal til sådan en stor persisk fest. Shayad bara dizan jabila bekonim. Sibi afu. Muawazirat. Dars mikhonin inja? Dars na mutasabana na. Pas udam mark chikar mikone? Bad ezdevaj nemikonam. Find a better. ایران فامیل داری؟ خانم دلت برشون تنگ شده؟ آره از کس دیگه؟ باشه ایتم.